Mit navn er Ditte Masbøl, og jeg er 22 år, og jeg læser middelalder- og renæssancearkæologi med supplering i museologi på Aarhus Universitet. Lige nu er jeg i praktik på Vesthimmerlands Museum. For 100 år siden tror jeg, at familien havde stor betydning. For at overleve måtte man holde sammen og være der for hinanden. Der var ikke så stor social mobilitet, som der er i dag, i hvert fald ikke ude på landet. Man havde heller ikke de samme underholdningstilbud dengang, som man har i dag. Der var ingen fjernsyn, der var ingen computer. Så derfor tror jeg, at den gode historie, som blev fortalt om aftenen i stearinlys skær, at den havde stor betydning, især for børnene. En tredje ting, jeg har tænkt på, som må have haft betydning for 100 år siden, det er, at på det tidspunkt, der var Første Verdenskrig lige på trapperne. Så at man må kunne have læst i aviserne om alle de stridigheder og spændinger, der har været i Europa på det tidspunkt, og det tror jeg altså ikke er gået helt hen over hovedet på den almindelige borger i Vesthimmerland. Det, der har størst betydning for mig i dag, det er min uddannelse. Vi er utrolig heldige, at vi lever i et land, der har en så god og gratis uddannelsessystem. Det betyder, at der er så stor social mobilitet, at det gør lige meget, hvad for en familie du er født ind i. Du kan blive, hvad du vil. Altså, du kan være født ind i en fiskerfamilie ude fra vestkysten, men du kan stadig godt blive højesteretsdommer, hvis det er det, du har lyst til. Eller overlæge på Rigshospitalet. Og omvendt også, hvis du er født ind i en lægefamilie, så kan du sagtens også blive fisker, hvis det er det, du brænder for. Det synes jeg er fedt. Jeg håber, at der om 100 år stadig vil være det samme, altså den samme frihed for uddannelse og vælge, hvad du vil i livet. Jeg tror, at teknologien fortsat vil udvikle sig og få større og større betydning. Den har allerede stor betydning nu, og en stor del af manges liv, men jeg tror, den vil få endnu større og bare blive ved med at eskalere. Men det synes jeg sådan set ikke er en dårlig ting, men når bare man stadigvæk husker på, at vi er mennesker, og vi ikke skal blive overtaget af teknologien. Men når det er sagt, så håber jeg også, at vi på et eller andet tidspunkt kan få stablet et ordentligt rumprogram på benene, så vi kan komme ud blandt stjernerne.